Det hele begyndte altså, da jeg skulle... Her klokken 18.45, ikke? Der havde jeg siddet og set vejret på DR1, ikke? Og jeg synes egentlig, at det var en rigtig sød vejrpige, der sad der, ikke? Så jeg kunne egentlig godt tænke mig at få noget hårdt, der lignede hens, ikke? Og det gik jeg så i byen, ikke? For at prøve at finde, ikke? Så der klokken 18.45, ikke? Da jeg forlod så min lejlighed, så gik jeg så ned på gaden for at prøve at finde en butik, hvor jeg kunne købe de der hair extensions, så jeg kunne få noget hårdt og lignede vejrpins, ikke mand? Og der så står jeg nede på gågaden og kigger jeg igennem butiksvinduer, og det var ligesom pisse svært at finde et butiksvindue, hvor de ligesom sælger det, ikke? Så kommer der en gammel dame, mand! En gammel dame! Med en lighter! Og en kryds og tværsordbog, og så stjæler hun mine briller, mand. Hun stjæler mine briller. Hvad skal jeg så gøre, mand? Så kan jeg ikke se noget der. Det er ligesom ikke særlig fedt, vel? Nej. Så står hun der med en kryds og tværsordbog og slår mig i hovedet, til hun får mine briller. Det er ligesom ikke særlig sjovt. Da hun så er gået, så går jeg videre for at prøve at finde de der hair extensions, ikke? Så går jeg ind i en butik, hvor jeg tror, de sælger sig noget. Og så spørger den søde frisørdame der, om ikke hun har nogle hair extensions, fordi jeg gerne vil se ud ligesom hverdagen på DR1, ikke? Og så er det ikke en frisør, vel? Så er det ligesom en slagter på 200 kilo der står, og det kan jeg ikke se, fordi jeg ikke har nogen briller. Og når det er verden, skulle jeg kunne vide, at han er en stor fan af Michael Jarnvig over for TV2-været. Han var skidesur, og så smed han mig ud af slagterbutikken der, ikke? Og på vej ud, der slog jeg mit hoved, mand. Jeg slog mit hoved på en skinke, der hang nede for loftet, mand. Så blodet, det fossede ud, ikke? Og det løb ned i mine øjne, mand. Jeg kunne slet ikke se noget der overhovedet, ikke, mand? Så jeg kommer ud på gaden og kan overhovedet ikke se noget som helst. Der skal bare... Det jeg ved, at jeg skal ligne hele hverdagen for det, jeg er inde, ikke? Det er ligesom ikke særlig sjovt, mand. Jeg havde lige siddet for inden samme aften der havde jeg siddet ligesom og snakket med min mor i telefonen, ikke? Om at hun var en rigtig sød pige hende hverdagen der for det, jeg er inde, ikke? Og vi rigtig gerne ligne hende, ikke? Det havde jeg siddet og snakket med min kære mor om, ikke? Og min far. Min far lignede også hverdagen for det, jeg er inde. Han er også langt over, ikke? Så jeg vil gerne ligne min far om hverdagen, ikke? Så kom jeg ud på gaden der, og blodet det fosser ned i mine øjne, men jeg kan slet ikke se noget. Så kommer der 2 søde piger gående imod mig, ikke? Så spørger jeg dem, fordi jeg kan se, at de har langt hår, om ikke de kan fortælle mig, hvor man kan finde en butik, hvor man kan købe hair extensions. Og så er det ikke piger, vel? Og det kan jeg ikke se, fordi jeg både i øjnene. Så er det 2 superbrydere. Det er ligesom ikke særlig fedt at møde 2 superbrydere om aftenen, vel? Nede i Odense. Så jeg kommer løbende hen og går med 2 superbrydere efter mig. Jeg kan ikke se noget, så jeg banker hovedet ind i en lygtepæl. Bang, siger det. Det er ikke særlig fedt, vel? Sikkert, hun gerne vil lide en værpil for DR1, vel? Og så overfalder de mig der, og jeg flygter ind i en gyde, ikke? Og så... De følger efter mig, den der gyde, de er ligesom temmelig store, de der superbrydere, ikke? Altså, sådan temmelig store, ikke? Helt store der. Det er i hvert fald 3 gange værpil fra DR1 per stykke. Og de kommer imod mig ind i gyden, og lige pludselig så sidder de bare fast, fordi de prøver at gå ved siden af det andet, og så fylder de bare helt gyden der. Så tænker jeg skal prøve at slippe fri, ikke? Så jeg prøver at kravle mellem benene på den ene, ikke? Og så sidder jeg også fast, ikke? Så sætter han sig ned og begynder at prutte på mig. Det er ligesom ikke særlig fedt, vel? Det er det jo ikke, mand. Det er ikke særlig fedt, det her. Så sidder jeg der fast med hans ben, til I kommer og anholder mig. Og det er slet ikke mig, der har gjort noget. Det er ligesom ikke særlig fedt, vel? Michael Jarnvig. Hvem gider lige Michael Jarnvig?